18-17. Nu tør jeg ikke vente mere. Du skal også have lidt, jo. Ja. Så du sidder stille, så ryster du i kameraet. Den er ude. Ja, den er det. Det er godt kaldt, Daniel. Skarpt. Ja, Jeppe. Så får man nu 3 nemme point der. Ja, det er altså noget, der bliver godt til... Det går til Lars og skidt til Jeppe. Får vi lige en flot mave med os. Nu satser du bare helt på sin næste klumper. Det er Jeppe. Heldigt. Jeppe, Hvis han har gjort det mod en, der var... Der tabte du, Johnny! Han sidder fast der i lampen. Spændende. Johnny. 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 27. Hvorfor bliver Jeppe ikke sur? Han smider lige kæft med loftet før. Det kommer aldrig noget. Er han om bag? Jamen, når der er en vand på åen, jeg tror, de tager fat i det, Lars. Nej, jeg laver overhovedet ikke mærke.